Jeg synes, det sjoveste ved politiuddannelsen er nogle af alle de her actionprægede ting, man skal lave. For eksempel, at vi skal ud på skydebanen, eller vi er ude og køre med blå blink i patruljebilen. Jeg lavede en stor væg til de unge mennesker. Grunden til, at jeg gerne vil være politibetjent, er, fordi jeg gerne vil have en udfordrende hverdag, og jeg gerne vil have en hverdag, som kan være afvekslende, som både er præget af, at jeg skal sidde i en patruljebil, men også, at jeg skal hjem og skrive rapport. Og så også, fordi det er en god blanding af, at jeg både kommer ud og får en masse action, men også, at jeg skal ud og møde en masse mennesker fra forskellige kulturer. Har en dårlig selvværd? Nej, det er sådan noget, vi har kørende lidt over hos os. Ikke om man skal sige, bliver bange, men får sådan lidt frygt, lidt præstationsangst, og siger, hvad fanden er det her for noget lort? Nej, hvor kan det gå galt? Altså, vi har rigtig meget fysisk på vores uddannelse, så hvis man skal være politibetjent, så skal man kunne lide at røre sig. Vi har idræt 3 gange om ugen. Den ene gang er altså selvforsvar, hvor vi øver en masse teknikker, og det kan godt gå hårdt for sig, men det er super sjovt. Og ellers så har vi jo almindelig idræt og rigtig mange tests hele tiden, hvor vi bliver testet i vores fysik og hvor hurtigt vi kan løbe osv. Så man skal kunne lide at dyrke sport. Nej, nedad. Nej, nedad. Det gik lidt Gå væk med de der skyder der. Kender I et årsag, jeg kan være ved i, hvordan det fungerer? Sådan cirka? Nej. Her, vi har de her indsticks. Ja, altså når vi har undervisning, så har vi jo uniform på, og det kan godt lyde dumt, men vi sidder hver eneste dag med skjorte og slips på, og er fuldt påklædt, ligesom når vi kører på patrulje. Altså jeg synes, det var da lidt underligt i starten, men nu er det jo bare hverdag, og jeg kan jo lige så godt vende mig til, at det skal være min uniform hver eneste dag resten af mit arbejdsliv. Jeg går jo på en skole, hvor der er rigtig meget mandehørm. I min klasse er vi 17 drenge og 3 piger. Altså jeg kan godt lide at gå med så mange drenge. Det er ikke noget, jeg har været vant til, men man bliver lidt tvunget ud i at skulle snakke med drenge og få måske et andet forhold til drengevenner, end man har haft førhen. Så jeg synes, det er meget sjovt. Og så må man jo bare nogle gange lukke ørerne, hvis man synes, der går lidt for meget mandehørm i den.